Bang, what's up YouTuber, velkommen til another banger, let's go, let's get it. Jeg er lige vågnet, klokken er 6:50, og det er den onsdag den 20. marts. Og jeg tager med på en lille behind the scenes BTS video. Jeg er med til at en vlog, basically. Så det der skal ske er, at vi skal være med i en musikvideo. Men først skal vi lige øve en dans. Så vi skal have en dans klar til musikvideoen. Musikvideoen er omkring den 29. Og vi skal øve dans i dag og på søndag. Så vi har 2 gange til at øve en dans. Problemet er bare, at jeg var til fodbold i går tirsdag, og jeg har brækket min fod om. Sådan. Okay, så jeg ved ikke, om man kan se det, men min ankel her, den er hævet. Ikke taget af, at jeg ikke har creme på. Så det kan godt gå hen og blive et problem, det med min ankel. Så det er et lille problem. Men I kender mig godt. Skade eller ikke skade, så jeg vil give mit bedste. Jeg skal have mit hår farvet sort. Og så skal jeg have lavet nyt hår. Men det venter vi lige med. Det venter vi lige med. En ting ad gangen. Vi skal først på arbejde. Så skal vi til dans. Og så skifter vi hårfarve sådan noget et eller andet tidspunkt i løbet af ugen. Men i hvert fald husk at like, comment, subscribe. Let's go, let's get it. Folk det er det der mangler, forstår man. Men hvis man ikke sidder og skal spille tough guy, når man har noget. Så jeg tror selv, at jeg trider over feedback. Jeg lige lader mig til, og der er en kujon. Jeg tror selv, at jeg trider over feedback. Jeg lige lader mig hjem til mit mokkelad. BTS. Så når du kommer tilbage her, skal du med. Ja, den der gade. Hvad du siger? Du gør det. Yeah! Ja, du fucker op! Det er den der, jeg var fuldt TikTok. Det ødelægger ikke det sang i baggrunden. Hey! Ja! Hey! Vi er nu i gang med at øve dansen. Vi er sådan, jeg vil sige 35% færdige. Vi har 3 med. Nu skal det bare lakeres og parkeres. Så mangler vi nogle andre ting. Vi mangler noget skuespil sådan hjemme. Og det er første gang, vi overhovedet møder hinanden. Okay? Jeg har aldrig mødt hinanden. Det er første gang, vi møder hinanden. Så allerede der, det var, vi nåede langt. Vi har viben. Med viben kan vi nå alt livet. Så det er masser. Men husk at like, comment, subscribe. Okay, så hvad er viralt? Jeg har hørt MASH. Okay, hvad er viralt? Er det sådan 10.000? En ret, ikke mere. Lommervisninger er viralt, synes jeg. Over 100 visninger. Over 100, det er mange. Forstår 100 mennesker har set de video. Viralt. Så jeg lige ja til 100 viser. Jeg sagde 100 visninger, du sagde ja. 10.000 Instagram. Det er viralt. Det er meget. Okay, 10.000 visninger. Visninger, ikke likes. 10.000 på Instagram. TikTok, 100.000. Jeg har 50 på en køleskabsvideo. Den kan godt få 100.000. Køleskab! Hvor er det? Glem MASH. Air Forces. Men jeg snakker om vin. Fordi han disser mig derud af. Fordi jeg vil ikke gøre det hele af. Ved du hvad det værste er? Det er Puma. Det er ikke Air Force. Jeg siger, ja, shit. Nu er det dag 2, vi skal til at øve til dans i forhold til musikvideo. Og jeg skal se at mødes med drengene lige om lidt. Hvis min stemme og sådan noget lyder lidt mærkeligt, det er fordi jeg vågnede for en time siden. Jeg har fastet. Jeg sov klokken 4 til klokken 6. Og let's go, let's get it. Men lige, man kan ikke danse uden en kasket. I need this one. I need Chris Breezy cat. Velkommen til Aarhus Centrum. Det er det Aarhus Centrum, det er Aarhus Midtby. Vi skal sådan der mødes om 5 minutter. Så spørgsmålet er, om de andre allerede er der, eller om jeg er den første, der kommer. I kender godt det der med indvandrere. De kommer aldrig til tiden. Men lad os se.
Hej. Er I andre kommet? Nej, han har skrevet lige lidt for sent. Sådan der mødes om 5 minutter. I kender godt det der med indvandrere. De kommer aldrig til tiden. Typisk. Fortæl mig, det her stadig ikke er crazy. Fortæl mig det her. Fortæl mig, det her stadig ikke er crazy, bro. Jeg er selvfølgelig den eneste, der er kommet. De er ikke kommet endnu. Jeg er den eneste, der er kommet. Yo, this is Nappy. How's it going? I'm De andre er endelig kommet. Hey. Jeg ved ikke, hvorfor vi laver en ny sang til dans, men altså, okay. Så hold af den, forstår du? Og så gå, slip. Forstår du? Okay. Det er så. Vi er i gang med at spytte alle idéer, alle factsene. Vi ved ikke, om vi skal gøre det på den her eller den her måde, men det skal nok blive fedt. Jeg har hørt sangen, jeg har hørt vibe, jeg har set vibe. Let's go, let's get it. Jeg hørte bare 10.000, og så var der bash, men altså... Nå, jeg fik... shit. Violation. Hvad træk vi har foretaget, det er historie. De har meget at sige, nu leder de efter ordene. Yes, så er det endelig blevet dagen til, hvor vi skal filme selve musikvideoen. I har set os øve, danse, i dansestudio og det hele. Nu, det er tid. Prøv at se det her, den her trøje her. Den her trøje, clean. Let's show you master strip. Damn. Ja, hvis I gerne vil se, hvor man kan få det hen, kig på det her. Lige her. Yeah. Tæt på det, tæt på. Så bare den der. Ja, præcis. What the? Go. It's a rap suit. Så skal vi snart spise. Ja, fordi, hey, klokken er 18:14. Hvad er det i dag? Hvornår er det i dag? 57 eller sådan noget i dag. Det bliver det dog, det behind the scenes. BTS. I'm the first. Jeg sagde det her først, jeg er den første. Hvis han ikke giver mig 20%. Siger han. Ikke noget. Hey. Det er mellem os. Så ja, vi har filmet. It's a rap. Vi er på vej hjem. For at night the my way. Flere så det ikke bliver en leg. Jeg tror du selv at jeg tripper over feedback. Har lige lavet mig en til-app. Og bare et par af de kujoner jeg vil lide.